Godmorgen alle sammen. Vi er på vej ned, fordi jeg har et gavekort til noget, der hedder Kreds. Eller bare et gavekort i hele taget, sådan et oplevelsesgavekort på Brunch, som skal bruges inden snart. Så vi er på vej ned for at få det brugt. Og få noget mad, hvis det kan bruges. Nu det ved vi ikke. Nu prøver vi bare at gå derned og se. Jeg har ventet en time på maden på vores brunch. Det er faktisk ikke brunch mere, for nu klokken den er snart halv et. Så jeg vil fuck det nederen og vente. Jeg er fucking sulten, jeg er, mand. Godt. Er du også sulten? Ja. Er der noget, der bliver sulten nu i hvert fald? Det er i hvert fald ikke fedt at sidde og vente en time imens. Ham der derovre har bestilt mad samtidig, som også er der lige gået, for jeg er færdig med at spise nu. Nu har vi da fået vores cola. Det var ikke med i det der gavekort, nemlig. Det er sådan en cola her, 45 kroner stykket. Så har vi lige fået vores brød her. Så kan vi sidde og kigge på det, for det er sikkert til, at vi skal spise til brunchen, regner jeg med. Så ja. Men maden var lige på trapperne, så jeg skulle til at sige, hvorfor kommer du så ikke op med det, hvis det er på trapperne? Og jeg tiger, jeg venter spændt. Vil du have min laks? Ja, tak. Jeg forstår ikke helt, at det tog en time at lave det her, men ja, nu er det her i hvert fald. Det kan man altid være glad for, det er jo ikke, og ens cola er flad, det er dejligt. Ja. Så er vi færdige herinde. Ej, det regner, mand. Fuck, hvor nederen regner det stadigvæk. Prøv lige at mærke, om det regner nu. Det gør det. Nej, jeg slap af. Og vi er færdige herinde. Jeg tror ikke selv, jeg vil herinde igen, hvis jeg betaler selv. Men det var fint nok. Jeg hørte, det skulle være sjovt om aftenen. Der har de natklub. Ja. Åh, ja. Oh, fucking lortevejr, mand. Vi har været rundt lidt omkring og købe lidt forskellige hister her med tøj og sådan noget. Så skal vi bare slappe af. Jeg kan ikke rigtig, har ikke rigtig kunne vlogge, fordi vejret det bare er tisser ned. Sådan der, så er vi på vej. Jeg ved ikke, hvor vi er på vej hen. Vi er bare gået udenfor, lige for at få noget luft og for at få noget mad. Vi har siddet og spillet Clash Royale, og vi har siddet og spillet Tuber Simulator, det har jeg, og det er rigtig fedt. Og nu skal vi videre, fuck det regner, fuck det videre, og vi kommer videre. Kroner for Ben & Jerry. Jeg har fået købt en masse mærkelige ting, jeg tænker, jeg lige kan vise, når vi kommer hjem. Lige nu der er vi på vej i gang med at købe noget aftensmad. Ja, det er det, vi er i gang med nu, at finde aftensmad. Så er vi lige på Mac'en. Not proud. Yeah, proud. Så fik vi lige noget mamme. Nu skal vi se, om vi kan finde hjemad på en eller anden måde, tænker igen. Eller ind til byen igen. Og så skal jeg hjem senere. Min mor har fødselsdag i morgen, nemlig. Så jeg tænkte, du kunne bare stille og roligt komme og sige tillykke til hende og sådan noget. Men jeg skal lige ind og slå mave. Og så lige lege med lidt af det, man har købt her. Så er vi kommet tilbage. Næsten. Så skal jeg lige ned og fandme slå mave, jeg skal. Du er ikke mæt mere. Er du ikke mæt mere? Nej. Jeg mætter heller ikke så længe. Man slår lige en bøvs, og så er det over. Men jeg tror mere, jeg er sådan ubehagelig mæt lige nu. Altså sådan... Jeg tror, jeg er ved at få... Ah, okay. Vi er snart inde. Nu vil jeg lige hurtigt vise jer, hvad jeg har købt. Jeg har købt en røvfuld billig kasur. Eller ikke kasur, det er mundharmonika her. Så jeg vil lige spille mundharmonika. Ja, sådan en her. Jeg må bare lige åbne den, fordi jeg skulle se på den. Sådan en
kontaktflade mikrofon, så man kan spille på alt. Selvom man er på, så trummer man bare løs. Så, ja, den anden, det er en gave, det gider jeg ikke vise nu. Det kan jeg risikere at se den person, der skal have den. Men ja, så det. Nu vil jeg sætte mig til at lege med det her. Klokken den er 1:30. Så når jeg skulle heller ikke hjem i dag. Det må jeg gøre i morgen tidlig. Fordi min mor er faktisk har fødselsdag i morgen, så det kunne godt være, hun blev meget glad for, at jeg lige kom hjem. Så det er meget dramatisk musik, der er lige nu. Men tak fordi du så med. Vi ses i morgen. Jeg vil hoppe i seng. Hej!